men det er særligt velkommen til dig, Søren. Tak. Fordi at du kan lægge vejen her forbi og den hurtige kalender. Så vi glæder os til at høre lidt om, hvad du vil fortælle os i dag. Og bagefter vise os lidt over på dig og mig. Det er præcis. Jamen, pas på ordet. Tak. Tak for det. Så vil jeg også sige godmorgen. Det minder mig altså utrolig meget om dengang, jeg var telefonsælger i Sonofon, det her. Det er altså mange år siden, skal jeg lige vise at sige. Nå, det jeg lige vil fortælle om i dag, I ved hvordan det er med sportsfolk. De har det utroligt godt med at tale om sig selv, så I skal virkelig være vågen. Jeg kan stå her i lang tid, så egentlig det bedste, det er hvis I løbende stiller spørgsmål. Fordi jeg vil sådan set bare gerne fortælle jer om de ting, som har interesse for jer også selvfølgelig. Det skal jo ikke kun være for min skyld, det her. I sætter bare lappen op, hvis I har nogle spørgsmål, og så spørger. Men altså det, jeg egentlig gerne lige vil fortælle kort, det er, hvordan min vej har været til der, hvor jeg står i dag. Jeg var rigtig, rigtig heldig med at have en storebror og en storesøster, der begge to spillede golf, fordi tilbage der i midt 80'erne, der var golf jo ikke en særlig stor sportsgren, og det var sådan meget det der, det var de rige, der spillede golf, og vi var ikke rige, så derfor så det lå ikke sådan rigtig lige kort på den måde. Men som sagt, så havde jeg en storebror og en storsøster, der spillede, og derfor så kom jeg i gang rigtig, rigtig tidligt. Faktisk så prøvede jeg allerede som 4-årig, og prøvede på den måde. Men ellers så begyndte jeg at spille sådan regelmæssigt, da jeg var 9 år gammel. Og det, som jeg synes var rigtig, rigtig fedt dengang, det var, at når du kommer ud som den mindste i en søskendeflok, jamen så, og fordi at jeg var så ung der, jamen så lige pludselig så hang jeg lidt med de store drenge. Og det er der i virkeligheden ikke ret mange andre sportsgrene, hvor man gør det, fordi hvis jeg spiller også badminton, jeg spiller også fodbold, men der spiller du altid med din samme årgang. Og det der med, da jeg var 12-14 år gammel, gik og spillede med nogen, der var 17 og 18 og sådan noget, det var ret fedt. De gik jo der og røg på banen, og de drak ud efter runden og sådan noget. Og jeg tænkte, det er rigtig fedt det her. Og kig på i hvert fald, jeg har ikke det, det selvfølgelig på den måde. Nej, det skal vi ikke lære, nej. Men altså, men ellers så igen, altså jeg kommer i gang med golfen, jeg finder ud af, at jeg er relativt god til det. Jeg lavede også, som sagt, andre sportsgrene. Det var ikke fordi, jeg var sådan en, I kender godt dem der, som bare har nemt ved al sport. Det var ikke mig. Jeg var heller ikke ham, som var helt vildt dårlig, men jeg lå sådan nogenlunde i midten. Og det gode ved golf, og det synes jeg faktisk, når jeg ser også med mine egne børn, det er faktisk en af de få sportsgrene, man rent faktisk kan blive god til, selvom man ikke man er sådan et boldgeni. Altså, du bliver jo ikke en fantastisk fodboldspiller, hvis du ved, når man er 5 år gammel, og bolden den ruller til en, og man så går i panik. Han bliver bare ikke god fodboldspiller, sådan er det. Men min ældste søn Emil, for eksempel, han er ikke faktisk særlig god sådan med en bold på den måde. Da vi boede i England, så hans tennistræner, han havde tennis i skolen engang, der sagde han altid, at nogen Roger Federer blev han nok ikke, det var sådan rimelig underspillet dengang. Emil han er ikke ret god til sådan noget der med en bold, men golf det er han bare blevet rigtig, rigtig god til, fordi fordelen det er, at bolden den ligger stille. Og det var egentlig lidt det samme for mig, det var, jeg synes det var sjovt, jeg elsker at være udenfor, jeg elsker at være med drengene, og så kunne jeg rigtig godt lide det der med handicapsystemet også. Det der med, at man kunne spille med andre, der var meget bedre end en og sådan noget der, og så alligevel stadigvæk konkurrere mod dem. Så det er nogle af de der kvaliteter, som golf har. Men ellers så, som sagt, så kom jeg i gang med golfen. Dengang der havde man jo ikke så mange muligheder, som de unge de har i dag. De har 1000 muligheder at lave alle mulige sjove ting. Dengang der, når man var færdig på skole, enten så hang man ud på vejen sammen med sine venner, eller så tog man til en eller anden idrætsaktivitet. Og det var lidt anderledes. Så derfor så, når jeg var færdig i skole, så cyklede jeg ud til Brønderslev Golfklub, og så var jeg der ind til, at jeg skulle være hjemme til spisetid. Og det var ikke altid, fordi vi spillede golf, eller trænede, eller var super seriøse, eller noget som helst. Men vi var der bare altid, og vi hyggede os. Og det er selvfølgelig en af de ting, som jeg tænker rigtig meget på nu, i de her år, hvor ungdommen har det sådan lidt svært i forhold til at komme i gang med golf og blive golf. Det er det der med, at der er så mange muligheder, og det der med, at man bare sådan samler sin golfklub, at man bare cykler derud, det er som om, det er gået lidt af mode igen. Og indimellem så tænker jeg, det kommer jeg ind på lidt senere, det er også det der med, at vi er stadigvæk en konservativ sport. Vi stadigvæk har de der britiske rødder, hvor vi skal gøre så mange ting rigtigt, og der er så mange regler, og der er så meget
Og selvom at der er blevet gjort oprør mod mange af tingene sådan løbende, så har vi stadigvæk en masse ting, synes jeg, i golfklubberne, der gør, at det er altså lidt for svært for de unge at være der. Det er lidt for besværligt. Og når man så har 1000 andre muligheder, så vælger man noget andet. Så der er en lille opgave foran os. Nå, men jeg fandt i hvert fald ud af, at det golf der, det var faktisk lige mig. Så derfor allerede som 11-årig, så fandt jeg ud af, at når jeg kiggede på tv, og jeg så de der lidt halvtykke mænd, der løb rundt på nogle gode golfbaner i solskin og løftede trofæer og tjente penge og alt muligt, så tænkte jeg, det er jo lige noget for mig, det der, tror jeg. Så allerede dengang, så fik jeg faktisk en idé om, at det er det, jeg skal lave. Så det var jo tidligt ligesom at få den her plan. Men jeg blev bedre og bedre der som 14-15-årig, så begyndte jeg at vinde de her juniorturneringer. Og som 17-årig, der mødte jeg min, der skiftede rent faktisk klub fra Brønderslev til Aalborg, fordi jeg var meget ambitiøs med min golf der. Og så mødte jeg min træner Colin, som jeg stadigvæk har i dag, 30 år senere næsten, ikke? 25 år senere, og det der var heldigt for mig på det tidspunkt, og det er jo igen også sådan en ting, som spiller en stor rolle i dag, det er, at Colin, han havde sin britiske baggrund. Han havde været assistent i Sunningdale, som måske er den fineste klub overhovedet i England. Så det vil sige, at han kom fra en baggrund, hvor mange af de gode spillere, folk der havde vundet British Open og alt muligt, de kom i klubben, så han havde set dem spille, han havde set dem træne. Så lige pludselig så fik jeg et element ind, som jeg aldrig havde ligesom sådan haft inde på livet. Fordi jeg så selvfølgelig golf på tv og så videre, og jeg havde den her drøm inde i mit hoved, men jeg havde aldrig rigtig mødt nogen, som havde været noget ved musikken. Det nærmeste jeg havde været, det var over i badmintonklubben, hvor Poul Erik Højer han kom. Og jeg kan stadigvæk huske, at jeg bare gik og tænkte, man, ham her, han har vundet OL og alt muligt, der er ingen grænser for, hvad han kan. Og jeg kan huske, vi sad ude i omklædningsrummet og snakkede med ham. Og der kan jeg huske, at han var lidt hurtig i det, Poul Erik. Jeg kom til at kende ham lidt senere hen. Der kan jeg huske, at han sad, og vi sad der, og vi var 10-12 år gamle. Og så sagde han, prøv at høre, drenge. Jeg kan løbe fra jer, hvis I cykler så hurtigt, som I overhovedet kan. Og jeg tænkte bare, man, han er jo ikke en almindelig mand, ham her. Så det var det nærmeste, jeg havde været. Men Colin, han var ligesom den første, så der som de der 17 år cirka, når jeg siger til Colin, jeg skal være professionel, og jeg skal alt det der. Så Colin her var den første, der sagde til mig, fint, lad os smøge ærmerne op og komme i gang. Så det var ligesom, hold kæft, det var vigtigt for mig. Og det er jeg stadig til den dag i dag selvfølgelig dybt taknemmelig for, at jeg mødte sådan en person lige på det tidspunkt i mit liv, der ligesom sådan delte den der vision, som jeg havde. Og det er jo heldigvis noget, som trænerne rundt omkring i klubberne stadigvæk de kan være den person i dag, og derfor kan den rolle være utrolig vigtig. Nå, men jeg kom på landsholdet, jeg kom faktisk allerede på herrelandsholdet, selvom jeg stadig var junior. Så efter jeg havde mødt Colin, så udviklede jeg mig rigtig, rigtig hurtigt. Jeg gik fra at være handicap 0, handicap 1 spiller, men selvom jeg var det, så var jeg ikke sådan, jeg var ikke rigtig, rigtig god, fordi jeg forstod ikke rigtig spillet helt. Jeg spillede bare. Jeg havde ikke fået ret meget undervisning, men jeg spillede bare, jeg elskede bare at spille. Og når jeg kigger tilbage nu, så synes jeg faktisk, det er sjovt det der med, at i dag, hvor tingene de har udviklet sig meget, så vil vi gerne gøre tingene sådan meget rigtigt. Og det gælder også golfundervisning, hvor vi har stadigvæk meget det der med, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Så når man får en lektion, så starter man med at sige, hvad er der galt, og nu gør vi sådan her. Det er meget sådan rigtig forkert, rigtig forkert. Og som barn, der tror jeg faktisk godt, det kan være lidt svært, fordi man har været i skole hele dagen, hvor man også har fået at vide, hvad der er rigtigt og forkert. Så når man har fri, og man så kommer ud i golfklubben, hvis man også hele tiden skal vide, hvad der er rigtigt og forkert, så er det, at man finder en anden sport. Så jeg havde spillet golf og elsket golf, og derfor så, da jeg var de der 17, så var det ligesom om, så var jeg klar til lige at komme et niveau op. Så Colin og jeg, vi begyndte at gå lidt mere i dybden med det, og så begyndte jeg at spille rigtig, rigtig godt. Så det betød, at jeg kom på landsholdet og spillede VM og de der ting, og jeg begyndte at kende de der spillere, som jeg så senere hen kom til at spille på Europaturen sammen med. Og i al den her tid, der var det skole, og det var golf. Så havde jeg et lille fritidsjob, hvor jeg samlede bolde op ude på Brønderslev Golfklubs bane. Og det betød, at træneren han havde sådan en gammel lysegrøn VV-boble, som jeg måtte køre i, og jeg var ikke ret gammel. Så jeg kunne kun lige kigge
udover rettet. Det er lidt det samme problem i dag, men jeg har puttet. og så gik det jo hverken værre eller bedre, end at en af de første gange, jeg havde det her job, så kan jeg huske, at en eller anden årsag, så skulle jeg bakke. Og så kom jeg til at sætte den i første gear i stedet for, fordi jeg var ikke ret gammel, jeg havde ikke styr på at køre. Og så endte det med, at jeg kørte fremad i stedet for at bakke, og så kørte jeg direkte ned i bunker. Og jeg kom simpelthen ned i den vinkel, så at den her boble, den sad oppe i kanten, men hen over bunkeren. Så det vil sige, at jeg måtte åbne døren, og så hoppe ud ned i bunkeren, og så skyndte jeg mig at cykle hjem, og så sagde jeg det ikke til nogen. Det er der nok ikke nogen, der finder ud af. Så det telefonopkald, det var rigtig spændende, da mine forældre de blev ringet op og sagt, at der holder en boble over i bunkeren, over på rangen. Er det noget, I kender noget til? Det var en dårlig start på sådan mit civile liv. Men så kom jeg videre, og da jeg var færdig med gymnasiet, som jeg tog, så der er jeg så 19 år gammel, der er det ligesom den der tid, hvor nu skulle jeg beslutte, hvad der så skulle ske med min golf. Anders Hansen, som jo også har spillet ved Rotoren rigtig mange år, han havde været på skole og var faktisk stadig i USA. Han gik i Houston, og jeg fik kontakt med Anders, og så fik jeg Anders til at lægge et godt ord inden for mig, og så fik jeg faktisk tilbudt en plads der i Houston også, efter gymnasiet. Og så tog jeg en snak med Colin, og så sagde han, jeg synes, det er en dårlig idé. Jeg synes, du skal blive professionel i stedet for. Og det, I skal tænke på dengang, det var altså, dengang der var der Anders Sørensen, og der var Sten Tenning. Og de havde klaret det sådan lige med røven i vandskorpen. Og det havde ikke rigtig været noget, så I kan godt forestille, at jeg kommer hjem. Jeg er den yngste i flokken. Min storebror, han har lige læst matematik og fysik på universitetet. Og min søster, hun læser dansk på universitetet også. Og så kommer Søren og siger, at han skal være professionel golfspiller. Og min morfar, de vidste da godt, at jo, det går da ham godt, og så videre, så videre. Men hvor mange er det lige, der har levet af at være professionel golfspiller? Så nævnte jeg så Anders Sørensen og Sten Tenning, og så sagde de, ja, okay. Men i sidste ende, så sagde de, okay. Colin, han synes, at det er bedst for dig at blive professionel, så giv det 3 år, og hvis det ikke er lykkedes på 3 år, så må du videre med dit liv. Og det var så det, og derfor så endte jeg med at gå Colins vej, og så blive professionel der som 19-årig. Og der var jeg jo altså helt grøn, altså fuldstændig grøn. Og det jeg griner meget af det i dag, når nogle af de dygtige amatører, de skal være professionelle, fordi så er det meget sådan, ja, men det er lidt svært, fordi de har ikke nogen sponsorer, og der er ligesom ikke sådan en plan, og så videre, og så videre. Og jeg tænker sådan, altså, når man starter på et eller andet, så man har jo ikke en masse, når man starter. Altså, man starter jo fra 0, og så tager man den derfra. Altså, jeg havde jo vitterlig 0 kroner, og derfor så, jeg snakkede med min syge moster, og så min mor og far, de sagde, okay, du får et lån på 30.000 kroner, og når de er brugt op, så stopper du. Og det var så min start. Så gik jeg i gang, og jeg tog ud til Asien og spillede Asien-turkvalden og mistede den, og så spillede jeg lidt i Sverige osv. osv. Og kom lige så stille og roligt ind i systemet. Vi havde nogle Challenge Tour-turneringer i Danmark, og dem begyndte jeg at spille okay i, så jeg fik en kategori på Challenge Touren. Så det vil sige, at nu havde jeg min fod sådan lidt indenfor. Om vinteren var jeg telefonsælger på Sonofonen. Det var jeg ikke ret god til, så jeg vidste, at det med golfen, det skulle gerne blive sådan noget. Men så fik jeg fået lige så stille og roligt indenfor. Arbejdede stadigvæk videre med Colin og knoklede simpelthen, fordi at det var det her, jeg skulle. Og det, som man kan sige, jeg nok bliver testet på, måske inden for ikke så mange år, det er det der med, at mine forældre, de ville jo gerne have, jamen Søren, det er jo bedst at have noget at falde tilbage på. Men jeg var lidt i den der situation, jamen hvis jeg skal lave noget andet i et stykke tid, jamen så er toget kørt, så kommer jeg aldrig på det igen. Så på et eller andet tidspunkt nu, når Emil, som er 14 år, min dreng, han kommer og siger, at jeg vil være professionel som 17-årig, hvad gør jeg så? Fordi begynder jeg også at sige, at han skal have noget at falde tilbage på, eller hvad gør jeg? Men det virkede i hvert fald for mig at komme i gang. Så i 1997, der jeg så spillet 2,5 år på Challenge Touren, og jeg havde spillet godt i 97. Jeg havde vundet op i Finland, jeg var lige ved at få et af de der kort til Europaturen, som jo var min helt store drøm. Jeg skal spille den sidste turnering nede i Portugal. Der er 15, der får kortet, ligesom der er i dag, og jeg ligger nummer 12 inden den sidste runde på hele Challenge Tour året, og jeg ligger sådan midt i feltet inden den sidste runde. Så det
jeg kan sagtens ryge uden for top 15, hvis jeg ikke spiller godt den sidste dag. Så jeg skal ud og spille den vigtigste runde i mit liv. Og jeg sover overhovedet ikke den nat, fordi jeg er så tæt på det, som jeg har drømt om. Og så kommer jeg ud og begynder at varme op, og så begynder det at regne. Og det regner, og det regner, og det regner. Og vi kommer ind i klubhuset, og de siger, at banen er uspillelig. Og folk begynder at sige, at jeg tror, at dagen bliver aflyst. Og jeg tænker, hvad hvis dagen bliver aflyst? Bliver jeg så top 15 eller ej? Og jeg begynder at regne og regne og regne, og det regner bare udenfor os. Og det, jeg kan slet ikke overskue det. Og det her, det er jo før internet og alt muligt, og projected standings og hvad der ellers alt findes i dag. Så jeg står jo over ved det der scoreboard og prøver at lægge tingene sammen og alle de der ting. Og, og det fortsætter bare med at regne, og midt på eftermiddagen, så siger de så, at sidste runde er blevet aflyst. Og, og jeg har fået lagt sammen til, at jeg slutter som nummer 14, og får præcis det der kort til Europaturen. Og, og så er jeg ligesom inde i det forjættede land. Så det her, det er 1997. Så kæmpe drøm. Det var det, jeg altid havde drømt om. Og så lige pludselig, så var jeg der. Og det er så 20 år siden nu. Nu har jeg spillet 20 år på turen. Det har været helt, helt fantastisk. Jeg har vundet 4 gange nu indtil videre. Jeg vandt 1 gang på Challenge-turen. Jeg har vundet 4 gange på turen. Jeg har vundet World Cup sammen med Torbjørn Olsen og sluttede top 10 i 3 af de 4 majors. Jeg mangler kun US Open, så det er, jeg er på sagen. Men det har været helt fantastisk, og i forhold til det, som jeg taler om med juniorerne, så tror jeg, det der har været så fedt for mig i alle de her år, det er, at min kærlighed til spillet, den har været der hele vejen igennem. Når jeg vågner om morgenen, så kan jeg stadigvæk ikke vente med at komme ud og træne. Og min mor og mange andre, de siger, du laver det samme hver eneste gang, så det er jo det, du laver det samme hver eneste dag, hvordan kan det blive ved med at være sjovt? Men det er det bare, fordi jeg lærer noget hver eneste dag. Hvis I tænker over, jeg har spillet 20 år på turen, fra mit bedste år til mit dårligste år, der er mit scoregennemsnit, det ligger inden for et slag. Det er hen over 20 år. Så prøv at forestille jer, hvor lidt det er hver eneste dag, der gør det udsving, om det er en succes eller det er en fiasko. Og hvad er det lige, der gør, at man svinger det ene slag der, og kun det ene slag? Og derfor så, man kan jo hele tiden skrue en lille smule på den mindste lille ting, hvordan jeg tænker, hvordan jeg svinger, hvordan jeg forbereder mig, alle de der ting. Og dem skruer man på hele tiden, lige for at finde den rigtige form. Og forskellen på, når jeg spiller pisse godt, og når jeg spiller pisse dårligt, det er inden for et slag. Så det er så lidt, så lidt, så lidt, så lidt. Og derfor så, ja, jeg laver 76 en gang imellem, og jeg laver 66 en gang imellem. Men når jeg kigger hen over et år, så ligger jeg så tæt. Og det gør vi alle sammen. Og derfor så, jeg elsker den der, at vi alle sammen ligger og finjusterer hele tiden. Og vi kæmper mod hinanden, og vi ved, der skal så lidt til. Jeg synes, det er så utrolig fascinerende. Og det er derfor, jeg stadigvæk elsker det her spil. Og der vil jeg så sige, at der er mange måder at gøre det på. Men en ting, som jeg også tænker på, når jeg kigger tilbage, det er, at jeg havde forældre, som gik rigtig meget op i, at man fik en ordentlig uddannelse. Så derfor sport, det var ligesom noget, som man lavede for sjov. Så det betød, at de blandede sig faktisk slet ikke. Så derfor så golfen, det har altid været min. Og det har været rigtig, rigtig fedt for mig. Når jeg for eksempel ser sådan en som Wozniacki og hendes far Piotr, som har spillet en kæmpe rolle, og som har skubbet meget på og alle de der ting, så er jeg selvfølgelig fuld af beundring for, at det har kunne lade sig gøre. Men jeg har været rigtig, rigtig glad for den, som jeg har haft, hvor at, jeg har haft lov til at have det helt for mig selv. Og har det stadigvæk, og prøver at køre den rigtig meget videre med mine børn også. Fordi jeg elsker at spille golf med dem, jeg elsker at være sammen med dem på golfbanen. Men det er deres golf, og hvis de gerne vil spille med mig, så er det fedt. Og hvis de ikke gider spille med mig, så er det også fedt. Men det skal være deres, fordi det handler om, at de har kærlighed til det. Og når vi i forvejen er i en sport, hvor der er så mange regler, og så meget man må, og tøj man skal have på, og kraven må ikke sidde op, og kasketten skal være på derude og af herinde, og det er alle de der ting, så sørger jeg for, at når det er mine børn og deres golf, så er det deres. Det er sådan, som jeg ser på det. Og derfor så, når jeg snakker om det, så i efteråret, 8. september i Fredensborg, 9. september her, der laver jeg det, som jeg hedder Kelsen Playday, hvor Hessel blandt andet er med til at støtte arrangementet, hvor jeg prøver at lave nogle dage, hvor at legen er meget i højsædet. Fordi igen, for at få de unge ind i spillet og få dem til at blive, så skal vi have sprængt nogle af de der rammer,
som er rigtigt og forkert, som er regler og alt det der. Vi skal have gjort det sjovt, vi skal have gjort golfklubberne et godt sted at være. Og jeg ved godt, at mulighederne er andre i dag, og tiden har udviklet sig. Men vi har stadigvæk, når man tænker over, hvor mange golfbaner vi har i Danmark, og hvor tæt de ligger på byerne, og selvom at der er mange børn, der er bange for at cykle, fordi at det er nemmere at blive kørt, så ligger de generelt rigtig, rigtig tæt på deres skoler, hvor de bor. Og når man kigger sådan en dag som i dag, og så siger de, at vi vil hellere sidde indenfor og spille Fortnite, så bliver jeg så ked af det. Fordi at være derude og spille med dine venner, eller spille med dine forældre, eller hvem det nu end er, vi har så mange ting i det her spil, og vi bliver simpelthen nødt til at kæmpe for det, fordi at, det er det bedste, og vi skal have så mange som muligt til at spille det. Og det er det, jeg gerne vil slå et slag for der i september. Få ungerne ud, og så vise, hvad golf det kan. Og også vise både børnene, men måske også lidt til alle dem, som allerede er i spillet. Det er, der er nogle ting, vi skal have gjort op med. Fordi samtidig så bliver det altså for stift, og det dur sgu ikke. Det skal være nemt, og det skal være sjovt at spille golf. Er der nogle spørgsmål? Er der noget, Charlotte, du ved, hvad jeg plejer at sige, og hvad der er godt? Hvad glemmer jeg i dag? Jo, for der er noget værd. Selv er gennem til det der. Du har jo ikke omtalt konen. Og konen? Nej, det er rigtigt. Og det er Charlotte, som er med i dag. Der har jeg jo været helt usandsynligt heldig, men det tænkte jeg jo allerede, da jeg var i sådan. Men det er rent faktisk, at når jeg fortæller historien, så hører det jo i den grad med til historien, fordi jeg har været utrolig heldig, at Charlotte og jeg, vi gik faktisk i klasse sammen i gymnasiet, og har været sammen lige der, og derfor indimellem nu, når jeg ser nogle af de unge spillere, og jeg ser dem blive 25, 27 og 29 og stadigvæk ikke have en kæreste eller kone fast med dem, så tænker jeg, at det er svært, fordi at jeg er væk 32 uger om året, og når jeg er hjemme, så er det ikke fordi, at jeg siger, hej skat, hvad kan du så bruge mig til i dag? Der står jeg stadigvæk derude og slår bolde, og derfor så er det er et specielt erhverv på den måde. Og jo senere, at man finder sammen, jo sværere tror jeg, det er, fordi at Charlotte, hun har været med hele vejen, og derfor så, når jeg kommer hjem meget, meget sent fra en eller anden turnering, og så tager jeg afsted næste morgen tidligt for at komme ud og slå bolde, så tænker hun, du er jo ikke normal, men det ved hun godt nu, hvis der er ikke noget. Så, ja. Er der nogle andre spørgsmål? Ja? Hvor længe kan du blive ved, eller vil du blive ved? Ja, altså jeg vil jo blive ved så lang tid, som jeg overhovedet kan, fordi jeg elsker at spille, og der er ikke noget, jeg elsker at lave mere end at spille golf. Nu har jeg døjet en lille smule med min ryg i slutningen af sidste år. Også haft en tur her i år, men synes og tror og håber, at jeg har fået styr på det. Jeg har 42 nu, for de sidste år var so-so, men de to år før var måske de bedste i min karriere, så altså jeg føler stadigvæk, at jeg har mere i mig. Jeg føler faktisk stadigvæk, at jeg kan blive bedre, end jeg nogensinde har været. Så selvom jeg er 42, så er det for tidligt at begynde at kigge på, hvornår er den der deadline ude i den anden ende. Sådan en, som jeg kigger meget på, og sådan en som Langer, som jeg altid har haft helt meget respekt for. Og jeg kigger på hans karriere, selvom han har været nummer 1 i verden, så siger han jo selv indimellem, at der er perioder op igennem hans 50'er, hvor han rent faktisk føler, at han har spillet bedre, end han nogensinde har gjort. Så med den udvikling, som er sådan generelt i befolkningen, så når folk er 50 i dag, så er de bare meget yngre, end de var for 20-30 år siden. Der er sket meget. Folk på 50, de er bare ikke lige så gamle som for to generationer siden. Jeg ved godt, de er det i år, men ikke fysisk og så videre. Og derfor så, jeg tror på det i tider. Jeg kigger på Lange, og jeg kigger på Jimenez, selvom jeg skal ikke drikke og ryge så meget som Jimenez. Men jeg har masser af golf i mig, og som sagt, jeg elsker det stadigvæk lige så meget, og derfor så, jeg kører på. Ja. Kan du prøve at sige lidt om USA? Altså, ja. Hvorfor er det så svært? Og vi har jo mange dygtige golfspillere i Danmark, og det er ligesom om, det lykkes aldrig rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jeg tog jo derover, jeg havde altid drømt om at få mit kort derover, og da det endelig lykkedes, så tog jeg ligesom derover og sagde, nu skal jeg vise,
at det passer ikke det der med, at vi ikke kan spille over. Fordi så anderledes kan det ikke være, så svært kan det ikke være. Men de udfordringer, som jeg havde meget, eller med det, det var, at flere ting. Jeg fik mit kort meget sent jo. Jeg var jo 41, da jeg fik mit kort. Det vil sige, jeg har 3 børn herhjemme og så videre. Og selvom jeg rejser rigtig, rigtig meget, så hen over sommeren i Europa, så er jeg altid hjemme søndag aften. Og så flyver jeg ud tirsdag morgen. Så det vil sige, den der mandag, det er min normale weekend, når jeg er hjemme. Når jeg spillede i USA, så tog jeg afsted 3 uger, måske samtidig 4 uger, hvor jeg så slet ikke er hjemme. Og med børn synes jeg, at det er rigtig, rigtig svært. Samtidig med det, så overraskede det mig over, hvor ensom en tur det er i USA. Fordi der er flere penge i USA, så folk de rejser mere med deres eget lille hold. Så det vil sige, at de har en træner, en fysisk træner, en kone og elskerinde måske, jeg ved ikke. De har rejser rundt med alt muligt. De har i hvert fald altid bilen fyldt med mennesker. Og så det vil sige, at om aftenen, så er man ikke på udkig efter nogen at gå ud og spise med. Vi danskere, vi spiser sammen hver eneste dag, når vi er ude på turen i Europa. Og derfor så, når man ikke får det der afbræk. Og jeg er meget ambitiøs og intens med min golf, så det vil sige, at hvis jeg får lov til at sidde alene, så slår jeg aldrig fra. Når jeg kommer hjem, så sidder jeg og kigger på mit swing på videoen, og så tjekker jeg lige Golf Channel også, hvad der er sket i resten af turneringen, og de har også spillet ude i Asien. Og altså, det bliver golf hele tiden. Og det var jeg rigtig dårlig til at slå fra. Så det blev golf hele tiden. Og golf, det kom til at fylde meget, fordi jeg havde faktisk ikke ret meget andet liv end min golf, når jeg var derovre. Jeg spiste ikke med nogen. Jeg lavede ikke rigtig andre ting, så derfor så lige pludselig det eneste, jeg fik ud af min dag, det var det nummer, som jeg havde på scorekort. Og så fylder golf for meget. Så er det svært for mig at spille golf. Jeg føler, jeg spiller bedst golf, når jeg har lidt afstand til det. I kender alle sammen golf, og I ved, at man får så mange tæsk i det her. Selv når man tænker, i dag der er den. Og så laver man lige trippelbogen på det. Og derfor så, hvis man ikke har modstandskraft til at tage det, fordi at man ikke har det der overskud ved siden af. For jeg vil ved med, at I kender alle sammen dem der med, at I går ud en sommeraften. Og måske spiller I bare alene eller et eller andet, og I er bare afslappet, og solen skinner, og det er bare dejligt. Og lige pludselig sidder den bare i midten hver eneste gang, og vi potter, og den ruller i, og det er så nemt. Og så kommer man ud andre dage, man har haft en lortedag på jobbet, og man er bare sådan den her. Og så slicer den på lidt, og det fandme også ligesom sidste gang, jeg spillede, og alt det der. Og golfen, den er altid, det er som om den lille skide hvide bold, der den ved præcis, hvordan man har det. Og derover der blev det for meget, og for mig der var det for svært. Så når jeg kigger tilbage nu, så er jeg sindssygt glad for, at jeg gjorde det. Fordi det var en drøm, som jeg havde. Men det er ikke for mig. Jeg kan godt forstå, hvis man starter ud, og du er 20 eller 24, og du flytter derover, og så spiller på den tur, så tror jeg, det er fint. Men jeg var afsted 3-4 uger af gangen, og så fløj jeg frem og tilbage over Atlanten. Og det var ikke for mig, så... Og så lige blev så niveauet, det begynder at falde lidt på spillet, og så... Ja, så var det ikke fedt, så... Så nu har jeg prøvet det, og nu skal jeg spille godt i Europa igen. Og så... Jeg er stadigvæk klar på at tage over og spille Majors og World Golf Championship. Når jeg kan begynde at spille ordentligt igen, så det er planen. Ja? Jeg vil bare lige høre omkring mental coach. Ja, det har altid interesseret mig meget, jeg skal lige hoste. Jeg startede med at altid læse meget om det og tale med folk om det og så videre. Og jeg skal lige bruge noget vand. Så jeg har altid interesseret mig for at læse bare om det, og så i 2006, der var røget ind i en lille bølgedag, og på det tidspunkt, der spillede Sten Tinning også på, han var lige stoppet med at spille, men jeg vidste, at han havde arbejdet med Arne Nielsen, som jeg jo kendte fra TV osv., og han havde talt varmt om ham, og han havde hjulpet Sten rigtig meget, og så Charlotte var begyndt at presse på og sige, jeg synes, du skal ringe til ham Arne der, så jeg tænkte, jamen det gør jeg så.
Og så allerførste gang, Arne han er med ude, det er oppe i Barsebæk. Og så jeg har spillet HT, og jeg har mistet kottet. Og en af de aftaler, som vi har, det er, at når jeg spiller dårligt, skal jeg ringe til Arne først, inden jeg ringer til Charlotte. Og jeg ringer til Arne, og så siger han så, du har ikke ringet til Charlotte, vel? Og så siger jeg, det har jeg godt. Så siger han, hvordan var dit humør, sådan, da du ringede? Ikke sådan det store. Okay, så siger han, det var jo ikke vores aftale. Så nej, det er rigtigt. Du skal huske, du skal ringe til mig først, fordi så kan du komme ud med det der, og så kan du snakke med Charlotte og være normal bagefter. Og så siger han så, så jeg har en opgave til dig. Det er, at du bestiller nogle blomster med det samme. Sender dem til Charlotte og siger, at du beklager. Du faldt i. Det var ikke sådan, som det skulle være. Det var ikke sådan, som der var aftalt. Så det gør jeg så, og Charlotte hun får de her blomster, og jeg er blevet der for at træne, så Charlotte hun ringer, og Arne han spørger mig om det her efter, og så siger han så, hvordan tog Charlotte det der? Jamen hun blev glad for blomsterne, det gjorde hun. Okay, sagde hun ellers noget? Så sagde hun, at det her det er ikke din idé, så det må være. Og det er en af de uheldige der, hvor Charlotte selvfølgelig kender mig rigtig godt. Vi har kendt hinanden rigtig lang tid, og der måtte jeg så bekendt på det, at det var en af Arne dem der. Men ellers ja, så har jeg jo arbejdet med Arne faktisk siden 2006, så 12 år. Og det vil sige, at Arne og jeg, vi taler sammen i telefon 5 dage om ugen, hver uge. Og det er jo også en ting, som Charlotte lige skulle vende sig til i starten, fordi hvor mange gør det, altså det er meget intenst. Og Arne han rejser lidt mere ud og så videre, og vi snakker om alting, og det som vi egentlig gør allermest, det er at, om det er golfrelateret eller det er noget andet, så hver eneste dag, når jeg taler med Arne, så bliver det bragt op, så får vi snakket om det, får kigget på det og hvordan man skal forholde sig til det, og så bliver det ligesom lagt væk igen. Så det vil sige, at når jeg starter næste dag, jamen så føler jeg, at jeg starter på en frisk. Så der er ikke noget, der får lov til at bygge sig op. Og det er egentlig en nødskal, det som jeg har lavet med Arne, og det har faktisk hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Jeg skal lige huske igen. Fordi det der er i det, det er jo, at, som jeg også siger, det der med det ene slag, det er, at hvis I kommer ud til en europaturnering eller Made in Denmark, og I ser os stå og slå bolde, så er vi jo alle sammen selvfølgelig rigtig gode. Og forskellen på os er meget, meget lille. Og derfor så den lille forskel på dem, som klarer sig godt, og dem, der ikke klarer sig godt, det er rigtig meget op i hovedet og indstilling. Og det er derfor, at det er noget, som har ændret sig rigtig meget de sidste 20 år. Det er det der med, at de fleste har en eller anden tilknyttet til netop at få styr på de der ting. Når vi ligger så tæt, så er det en af de ting, som man ikke kan bare sige, jamen det er ikke noget for mig. Det er der meget få, der gør i dag. Du har ikke nogen mentaltræner før? Ingen af det? Du har ikke nogen mentaltræner fra, du startede før i 2000, du var egentlig 97, du var professionel. Jo, altså jeg har haft nogle forskellige, men ikke lige så struktureret og intens som det med Arne. Så det vil sige, det var nogle forskellige, jeg har haft. Men nogen, som jeg kunne ringe til, hvis det brændte på, eller et eller andet. Men jeg kunne, det, der har hjulpet mig rigtig meget, det er det der med Arne, han kom ind, og så sagde han, hvis det her, det skal fungere, så skal vi snakke efter hver runde. Vi skal snakke efter, hvis du har haft en dårlig træning, eller et eller andet. Så det ligesom bliver kontinuerligt hele tiden, så der ikke ligger noget. Det var perfekt, jeg der kan. Fordi den er god godt. Ja, jeg tænkte godt. Du er den bedste kat. Men Charlotte, prøv lige at give mig et lille clue til det der, fordi i forhold til den mentale del, fordi du ser det jo, og du ser forskellene. Ja, vi har lidt af det her nu. Men hvad tænker du i forhold til den mentale side? Altså, det er jo, det ligger jo der. Det som jeg altid siger, det er,
Hvis jeg skal møde en ny spiller, og jeg skal vurdere, fordi jeg vil jo aldrig kunne vurdere det, men kan han klare sig som professionel golfspiller, eller kan han ikke? Du har to muligheder. Du kan bruge en halv time med ham på rangen, eller du kan sidde ved et bord og snakke med ham en halv time. Hvad for en mulighed vil jeg tage? Og jeg vil sidde og snakke med ham hver eneste gang. Og det er derfor, at jeg hører jo rigtig meget. For eksempel hvis jeg er ude i nogle klubber med mine børn, der er ude at spille en turnering eller et eller andet, så hører jeg meget det der med, at har du hørt om, du ved, Jonas, der spiller her i klubben? Han er 16 år, og han er handicap 1, og ham ser du snart ude på turen. Det har jeg hørt 1000 gange. Men det der er problemet, det er det der med, at det kan godt være, at han er god over på rangen, og han spiller godt i klubben og alt det der, men det er jo ikke der, det bliver afgjort. Det er, om han er villig til at arbejde, om han kan finde ud af at strukturere det, om han kan præstere, når han skal præstere, og alt det der. Og det er jo ting, der ligger uden for golfdelen. Så jeg siger jo ikke, at golfdelen ikke er vigtig. Man skal have det hele. Men den afgørende faktor, den ligger jo oppe i hovedet. Om folk de er villige, om de er klar på at forstå, hvor meget der egentlig skal arbejdes. Fordi jeg ser stadigvæk masser af Challenge Tour-spillere, som jeg indimellem for eksempel spiller med. Og når jeg er færdig med at spille med dem, så tænker jeg, jeg har lyst til at ruske i dem, og så sige, hvorfor er det, du tror, at du lige pludselig begynder at spille godt? Fordi du har ikke nogen plan for det som helst. Du er ikke i gang med et eller andet. Du siger, det er det her. På det her område, der arbejder på det. På det her område, der arbejder på det. Der er ingenting. Det er ligesom, hvordan går det? Jamen, det går ikke ret godt. Og så er det ligesom, så må vi se, lige pludselig så vender det nok. Fordi vi alle sammen hørt historien om ham, der har spillet på turskolen 12 gange, og aldrig har lykkes. Og lige pludselig så står han igennem. Så tænker man, jamen, det var et mirakel. Jeg håber, det mirakel sker for mig. Sådan er golf, ikke? Og sådan er der mange ting i livet, der ikke er. Og derfor, når jeg kigger på dem, som klarer sig rigtig godt. Når jeg kigger på Rory, og kigger på Spieth, og kigger på Day og de der. De er jo sindssygt struktureret. Ligesom i alle mulige andre dele af livet, hvis man kigger rundt af folk, der har meget succes. Der ligger en plan. De arbejder benhårdt, og der er ikke et minut, der ikke er tænkt over, hvordan de skal gøre det. Og det er jo dem, der skiller sig ud. Fordi det, som jeg hele tiden siger, og det var grunden til, at jeg startede med at sige det der med bolden, og at jeg ikke er specielt god med en bold og sådan nogle ting. Jeg er ikke født med noget som helst specielt i forhold til det. Jeg har været rigtig heldig med at støde ind i Colin tidligt. Det var super vigtigt for mig. Jeg har været meget ambitiøs. Jeg har været mere flittig end alle dem, som jeg voksede op sammen med, når det kom til golf. Der er ikke nogen, der har arbejdet hårdere, end jeg har af dem, som jeg spiller med nu. Og det ved jeg. Og grunden til, at det er vigtigt for mig, det er, at jeg vågner ikke op og tror, at jeg har et eller andet, som de andre ikke har. Fordi det har jeg ikke. Og det er vigtigt for mig. Det er vigtigt, at jeg hele tiden holder mig skarp på den måde. At jeg får ikke noget for æren. Sådan er det bare. Og der føler jeg samtidig, at jeg spiller med nogle af de Challenge Tour-spillere der. De regner bare med, at lige pludselig så vågner de op, så er de Guds gave. Og så laver de bare 68, og sådan er det bare resten af året. Og sådan fungerer det bare ikke. Og derfor så, det er derfor, jeg siger den der halve time snak der. Find ud af, hvor meget vil spillerne det. Og det er jo selvfølgelig bare sådan nogle ting, der kommer, når du er kommet rigtig, rigtig langt hen, og du er dygtig, og du har de der drømme, så er det selvfølgelig sådan nogle ting, der er afgørende. Men først og fremmest, så skal vi have dem i gang med at spille, og vi skal have dem til at være i klubberne, og så er der nogen, der har drømme, og så kan man tage den senere hen og kigge på det. Hvor stor betydning har kanser? Ja, det er faktisk et rigtig, rigtig godt spørgsmål, fordi det er selv lidt i tvivl om. Fordi, det bedste eksempel, som jeg kan give, det er, at i 2014, det var måske mit allerdårligste år i de 20 år, som jeg har været på tur. Jeg spillede rigtig, rigtig skidt, jeg havde ingen selvtillid med mit spil, jeg kunne ikke rigtig finde ud af, hvordan jeg skulle gøre. Så ved en tilfældighed, så får jeg Alistair på bagen, som har haft rigtig meget succes i USA. Har blandt andet vundet US Open med Jeff Ogilvy. Og selvom jeg er meget sådan en person, der egentlig godt kan lide at styre min egen lille butik i forhold til min golf, og der skal meget til for, at der er en, der kommer ind og ligesom sådan giver mig et godt råd, som jeg tager imod. Fordi jeg er meget sådan, jeg vil gerne selv komme på tingene og komme frem til løsninger osv. Men Alistair, han kommer ind, og så sælger han faktisk en idé til mig lige med det samme. Og det ligger egentlig sådan lidt mellem linjerne, men det er sådan lidt, Søren, kæft, du er heldig, du har fået mig som kandidat. Han sagde det ikke direkte, men det lå i kortene.
Han har vundet US Open, han har vundet World Golf Championships og alt muligt. Og på det tidspunkt, der er han nummer 350 i verden, og spiller ikke ret godt. Så Alistair, han sagde, han gav mig en kompliment den første dag, han sagde, du burde ikke ligge 350 i verden, du burde være mellem de 50 bedste i verden. Men der er et stykke arbejde, der skal laves. Men jeg tror godt på, at det kan lade sig gøre. Og så gik vi ellers i gang, og Alistair, han var den første katte, som jeg har haft, hvor jeg virkelig følte, at jeg kunne læne mig op af ham, hvis jeg var i tvivl på banen. Fordi at det, som ligger i det, det er, fordi jeg har så efter Alistair også haft nogle katter, som jeg fandt ud af, at jeg ikke kunne gøre det ved. Så det vil sige, at hvis man lige er lidt i tvivl, og så katten måske ikke lige helt er der i det øjeblik, og jeg siger, hvad synes du? Og så siger han, jamen jeg tror, det er et 5-jern, og jeg står selv og tænker på, om det er 6 eller 7-jern. Så min tillid til ham, den er væk. Fuldstændig, fordi det viser, at han er slet ikke skarp lige i øjeblikket, hvor jeg har brug for ham. Og med Alistair, det skete det ikke en eneste gang, og jeg havde ham vel at mærke i 2 år. Så hver eneste gang, hvis jeg tænkte, det er lige før, jeg kan nå op med 7, at det går, at jeg skal slå en lille 6'er. Og så jeg spørger Alistair, så siger han, det er tæt på 6, men du, jeg tror, det er en god 7'er. Så tænker man, okay, han er lige, hvor jeg har brug for, at han skal være. Og han hjalp mig rigtig meget til at finde troen på det igen, og ligesom finde noget retning med det, som jeg lavede. Så fra at jeg havde haft en top 10 placering i 14 måneder, da jeg fik Alistair. Den første uge, jeg havde ham på bagen, sluttede jeg top 10, og 2 uger senere vandt jeg i Irland. Og det var rigtig meget af hans fortjeneste, det var det, fordi lige pludselig så følte jeg virkelig en, jeg havde en ved mig, når det galt allermest, som var lige, hvor han skulle være. Og så havde en god humor, som også hjælper som caddy. Da jeg vandt op i Irland, så i sidste runde, så er der sådan et lidt snævert par-4-hul, hvor at Alistair, han siger, ja, du skal bare slå et 4-jern ud her. Så siger jeg, men jeg vil godt være lidt mere aggressiv her, så jeg tror, jeg slår en 3-ud. Så siger han, Søren, det er ikke 3-ud, det er 4-jern. Og så siger jeg, Alistair, jeg slår 3-ud. Det var det, jeg sagde, jeg godt lide, at det selv bestemte, når det kom et stykke. Så jeg slår 3-ud'en, og slår så et superslag. Og så da jeg har slået det der superslag, og vi går derop, så er Alistair, han kigger på mig og siger, du kunne faktisk blive en meget god caddy, tror jeg. Og der er det bare, når isen den lige skal brydes, så er det rigtig vigtigt. Der var en episode, hvor jeg spillede Masters i 2009 og 2010. Så havde jeg hele den der periode, hvor jeg faldt lidt i ranglisterne, og så kommer jeg tilbage til Masters i 2016. Og jeg er helt oppe at køre, fordi Augusta er det fedeste sted i verden, og som golfspiller, der er det bare alles drøm. Så vi spiller træningsrunden, og på hul 1, der slår jeg mit andet slag lige gennem green. Og jeg har sådan en lille chip, og jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg skal flyve den ind, og så prøve at spinde den lidt, eller jeg skal slå den ind i bakken, og så lige få den til at dø ud over kanten, og så rulle ned. Så jeg er sådan lidt oppe at køre, ikke? Og så, fordi det er Augusta, det her, kæft, det er fedt, og turneringen starter allerede om 2 dage. Og så siger jeg til Alistair, hvad Alistair synes du, skal jeg flyve den op og så lige spænde den lidt, eller skal jeg bare lige slå den ind i kanten og så lade den lige falde ud over? Og så Alistair, han er meget sådan, han har, og det har han generelt, han har sådan 5-10 sekunders forsinkelse på, at han modtager et spørgsmål til at han svarer. Og det er godt, når man ikke kender ham så godt, så er det sådan lidt stressende, fordi man bliver i tvivl om, at man har hørt det i spørgsmål. Så jeg spørger ham om det her, og så siger han ingenting. Og så kigger jeg op, og så er han, kommer noget, og så siger han, Søren, når du går i bad, spørger du så Charlotte, om du skal bruge både shampoo og balsam, eller tager du den beslutning selv? Og der sådan nogle ting som golfspiller, så får man ligesom lige trukket det ned og siger, ja okay, det er tirsdag, det er en træningsrunde, jeg tager bare den her selv, altså der bare stille over. Og der var Alistair god for mig, fordi at lige indimellem, når jeg fik kørt det hele for meget op, så var han der lige til at holde fast i ørene med mig. Så det var det lange svar. Det korte svar, det er, at jeg tror, det handler rigtig meget om, hvordan man er som person. Der er jo nogen, hvis I for eksempel ser Mikkelsen, dengang han havde Bones der på bagen. Altså, det indimellem var man i tvivl om, at vi var ved at skrive en bog om det pot, han skulle til at slå. Den var kun 2 meter lang, men altså, de kunne snakke om det i 30 sekunder. Ja, den kunne måske også lige, og vi kigger den lige herovre fra os, og så videre. Og så er der nogen, som næsten ikke bruger kalding.
sådan en som Tiger, der kan man se, at han taler med sin kat, men for eksempel når det kommer til pots og sådan noget, så tager han det jo bare selv. Så det er meget, hvad man har behov for som person. Jeg tror, sådan en som Speeds for eksempel også, som snakker enormt meget, når han spiller. Og jeg tror, det er en del af det for ham, for at komme af med sin nervøsitet. Han føler jo mere, han får lov til at snakke og alt muligt. Så slapper han lidt mere, derfor så bliver det lidt voldsomt samtidig, hvor man tænker, Jordan, det er dig til at slå nu. så man skal lige finde ud af, hvad for en person man er, og hvad man har brug for. Så. Ja. Så nu snakker du meget om det her med, at junior skal, og du gerne sætte fokus på det her med leg med junior. Kan du prøve at fortælle mig, hvordan har du selv brugt legen? Ja, der skal jeg igen tilbage til 2014, rent faktisk den der start med Alistair. Det som var i det, det var, at jeg havde fået et problem med min driving. Og jeg var blevet så stresset over min driver. Og det ene slag, jeg kunne se, det var sådan et slag, der bare gik 50 meter til højre. Og så det vil sige, at jeg spørger selvfølgelig Colin, og jeg spørger andre trænere om, hvad sker der? Og de siger, ja, men det er fordi det og det her, det sker, og derfor så, hvis du gør lidt mere sådan og sådan, jamen så sker det ikke. Og så står jeg og træner, og det går fint. Det går skide godt. Og så kommer jeg ud på banen, og så lige pludselig 50 meter til højre. Og så lige pludselig så var der kommet sådan, et kæmpe skel mellem, om jeg stod og trænede, eller jeg var under pres. Og jeg tænker, hvordan fanden gør jeg det her, fordi når jeg træner, så går det jo fint. Og når jeg kommer ud på banen, så går det ikke. Nå, så jeg spurgte flere trænere, og de sagde, jamen du skal gøre lidt mere af det her. Jeg blev ved med at stå og ramme den fint på rangen. Og kom ud på banen, så slog jeg stadigvæk 50 meter til højre. 1-2 gange per runde. Og det var lost ball. Og I kan også se, når vi kommer tilbage til det ene slag, hvis jeg begynder at have sådan et slag, så kan jeg rent faktisk ikke konkurrere mod de andre. Nå, så jeg var kørt helt kold i den traditionelle golftræning. Fordi jeg kunne ikke lukke den der forskel mellem træning og spil. Så jeg sagde til Arne, lad os gå over på rangen. Vi har altså en opgave her. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her. Og så det første Arne han gjorde, som min golftræner aldrig havde sagt til mig før, det er, vis mig lige nogle af de dårlige. Og så tænkte jeg, altså mener du det seriøst? Så sagde han, ja, hvordan slår du den der ud til højre der? Så sagde jeg, ja, men det tror jeg godt, jeg kan. Okay, så slår jeg sådan nogle 50 meter til højre. Og så i stedet for at blive pisse sur over det, så sagde han, skide godt, det var det, vi gerne ville. Og jeg tænkte, okay, nu har han da mistet det totalt ham roer her. Nå, okay, men så sagde han, hver eneste gang, du har slået det der drive ud til højre, så prøv lige at fortælle mig noget om det. Okay, så fornemmelser i svinget eller et eller andet. Og så stod vi og slog de der, og jeg slog en masse af dem der ud til højre. Og det, jeg blev ved med at gentage, det var, at jeg ramte den ind i hælen af køllen. Så når I har køllen, ikke, så er hælen, det er jo derinde. Spidsen det herude. Så jeg ramte den herinde, og køllen den er jo lavet som det, der hedder gearing-effekt. Det er, hvis den rammer herude til venstre, så gør den sådan her. Og hvis den rammer ude i spidsen, så gør den sådan her. Sådan er køllen lavet. Okay. Så Arne han siger, nu har du spillet ret mange år på turen, du er ret god til det her. Kan du selv justere, hvor du rammer henne på slagfladen? Så sagde han, det kan jeg sagtens. Okay, så siger han, vil det sige, at jeg kan bestille en, hvor du siger, at du rammer den ude ved spidsen? Så siger han, det kan du sagtens. Så siger han, vis mig lige en af dem. Så slår jeg en på spidsen, så starter den lidt i højre, og så hooker den. Som sagt, det er sådan, køllen er lavet. Så siger han, kan du vise mig en i midten også? Ja, det kunne jeg også godt. Det var bare helt livet. Slå lige ind i hælen så. Ja, gør sådan her. Spidsen, ja, ja. Så siger han, hvorfor gør du ikke det på banen? Og så siger jeg, jamen det kan jeg jo ikke. Så siger han, det er jo det, du står og gør her. Ja, det er rigtig nok. Og der skulle jeg ud af den der tankegang, fordi med de golftrænere, som jeg havde spurgt, når jeg slog et dårligt slag, så fik jeg at vide, det gør du, fordi køllen den gør et eller andet. Men jeg kunne jo sige til Arne, jeg kan jo selv stå og justere det. Så lige pludselig så åbner han op for en helt anden verden, fordi det, i golftræning, det var der altid, jamen din fejl, den er det der, derfor går bolden det der. Og så lige pludselig så står jeg jo selv og siger til Arne, men det kan jeg selv justere. Og så lige pludselig så siger han, så går der ud og spil med det der. Og så tænker jeg, shit mand. Og så jeg bliver ved med at sige, det tror jeg ikke, jeg kan. Og så siger han, det har du lige vist, du kan. Kom i gang. Okay. Så, og nu er jeg sådan lidt den langsomme type med sådan noget. Der skal meget til for at overbevise mig. Jeg har været lidt inde på det før.
Så 8 måneder efter, der ringer jeg til Arne, og så siger jeg, tror det virker. Og det er faktisk ikke løgn, og det virker jo helt åndsfald, fordi indimellem så hører jeg det der med, når jeg kommer ud i klubberne, så siger de, ja, men I spiller bare så godt, og I står og er det bare livet. Altså. Og så, når jeg spillede mit bedste dag i 2015 og 2016, det eneste jeg tænkte på, og prøv lige at sætte det her op imod den huskeliste, I har inden I slår, det var, afhængig af hvad for slag jeg gerne ville slå, hvor jeg skulle ramme den hen på slagfladen. Det var det eneste jeg tænkte på. Jeg havde ingen svingtanke, ikke noget som helst. Hvis jeg skulle hugge den, slog jeg den lidt ud i spidsen. Hvis jeg skulle fake den, så slog jeg den lidt ind i hælen. Det var det eneste, jeg tænkte på. Og jeg ved, når jeg spiller med jer, og jeg ved godt, at jeg ikke har spillet med jer, men jeg har spillet med nogen ligesom jer. Det gør jeg nemlig hver onsdag i proven. Og det, den måde, som jeg kan finde ud af, hvor lang huskelisten den er, det er, hvor lang tid det tager fra det her, til køllen den bliver taget tilbage. Så den typiske skal jeg lave om onsdagen, det er den der, når jeg kommer ud med de her, virkelig langt. Så når de slår det der slag, så siger jeg, hvad havde du, 7-8 ting, du skal huske? Ja, hvordan vidste du det? Det kunne jeg simpelthen se på tidspunktet, fordi det er, så skal jeg lige, 7-8 ting. Så det, som jeg synes er interessant i den forbindelse, det er, at jeg har aldrig i løbet af de 20 år, og I skal ikke bruge den der med, ja, men dit swing, det er også bedre end mit, den kan I ikke bruge her. Fordi jeg har aldrig i løbet af de 20 år haft mere end én ting, jeg skulle tænke på under et slag. Jeg tror, at nogle af jer har flere end det. Og det betyder, at på mit niveau, med alle de slag, som jeg har slået, jeg kan ikke tænke på mere end én ting. Så tænk lige over det. Det, som jeg altid siger til mine pro-AM-makker, det er, find ud af, hvad alle som træner siger, hvad problemet er. Koncentrer jer om én ting. I dag, der tænker jeg kun på den her ting. Så kan det godt være, at næste gang, I skal spille, I tænker, okay, jeg vil også godt lige tænke mig på måske at tænke på den her ting. Så ryger den gamle ting altså ud. Fordi der er kun plads til én ting. Og det er den eneste måde, I kan finde ud af, om det virker, om I er på vej i den rigtige retning. Det er ved at have én ting. I kan ikke have mere. Jeg ved godt, Jack Nicklaus, han sagde, at man kunne have 4 og 5 og så videre. Han vandt så også 18 majors. Det har jeg altså ikke gjort. Men én ting, lov mig det. Og derfor så, man kan, vores hjerne, den fungerer slet ikke sådan. Vi kan slet ikke have så meget ind i vores hoved. Så næste gang, I skal ud og spille, så prøv lige at få det ned til den ene enkelte ting. Ja. Golf, det er mig, der fokuserer og koncentrerer sig. Er der ikke en himmel til forskel at spille i Katar og så i Himmerland? Jo, hvordan, det er det. Prøv at kigge koncentreret i himmelen. Ja, men altså det du skal tænke på, det er, at vi er jo sådan nogle cirkusheste. Altså vi er jo godt lige at blive kigget på. Specielt når vi spiller relativt godt. Og det er derfor, at det sjove ved Himmerland, det er jo for os, der Himmerland, det er jo som udgangspunkt den bedste turnering, vi kan spille området. Men hvis du kommer derop i dårlig form, og du gerne lige vil gemme dig lidt over i hjørnet, den går ikke. Og derfor så svaret til de spørgsmål, det er jo som udgangspunkt, så er det jo super fedt. Altså vi elsker jo, der er stemning, vi elsker, at folk de lever sig ind i det, at de kan lide at se et godt slag, de kan se et fistbump, når man holder et pot. Og det er klart, det er selvfølgelig noget andet, når man spiller i Katar, og der står en oliesheik, og lige laver den der. Men stadigvæk så vil jeg så sige, når jeg koncentrerer mig, når jeg fokuserer, så er jeg jo meget inde i min egen verden. Men det betyder jo ikke, at jeg ikke sætter pris på, når jeg spiller i Himmerland, fordi det er jo fedt. Altså absolut, jo flere mennesker, jo bedre. Absolut. Ja. Charlotte, har jeg nogle gode nogen der? Ja. Hvad for nogle af favoritterne? Som du kender. Den er svær, når man lige bliver on the spot. Det er jo tit sådan nogen, der lige kommer. Måske tage den største oplevelse. Jeg forestiller mig ikke, det var den der regnværsdag. Det var nok vigtigt. Ja, det var vigtigt, men det var ikke. Ja. Om Thomas Bjørn?
Ja. Jeg skal jo være... Du skal tænke på, at han skal jo stille hånd her. Selvom jeg har sagt, at jeg vil altså ikke være kaffehenter, det gider jeg simpelthen ikke. Ja, men der har, altså, igen, hvis jeg skal tage den, altså, en af de største oplevelser, altså, jeg har været ufattelig heldig, jeg synes, jeg har haft mange gode oplevelser. Jeg kan huske en oplevelse, som jeg lige kommer til at tænke på, det er mit første år til Masters, hvor at jeg spiller sammen med Fred Koppel om lørdagen, og jeg tror, ligesom mange andre, så der er et eller andet over Koppel. Det er den der måde, han går over på og ser ud på og svinger på, og det er bare så lækkert. Og specielt på Augusta, der elsker de ham bare. Og så kan jeg bare huske, at han laver eagle på hul 15, jeg laver eagle på hul 15. Og så slår vi den begge to på 16, og den der modtagelse, som han får. Det I lige skal tænke på, det er, at den her store oplevelse, I får her, en Søren Kjeldsen-oplevelse, det kendetegner jo virkelig meget den person, som jeg er. Fordi hvis du nu spurgte en Jeff Winter eller et eller andet, så ville det være et eller andet med at løbe en stripper ind på latten, eller et eller andet, og han stod med en fadøl eller et eller andet. Men for mig, sådan noget glædesalløj noget, og store øjeblikke for mig, det er egentlig meget sådan noget, det behøver ikke at være sådan noget med fest og farver. Jeg kan godt bare lige sådan fornemmelsen. Så jeg kan bare huske det der med, at vi slår dem begge to. Grunden til, at jeg siger det, er, fordi der er ikke en vild punchline i den her. Vi går op af hul 16, og jeg kan bare huske den der modtagelse. Jeg kan bare huske det der med, hold kæft mand, jeg spiller Masters, mand. Som 11-årig løber jeg rundt deroppe i Brønderslev og tænker, jeg vil spille golf, og så går jeg og spiller med Koppels. Det er lørdag. Vi ligger lige omkring top 10 på Augusta. Vi går op af hul 16, og det hele det er bare fuldstændig, som det skal være. Og det er så her, der skulle komme en eller anden punchline, men det er der ikke. Det var bare et fedt øjeblik for mig. Fordi det der med, alt det der blev forud, så lige pludselig være midten af det. Der må være nogle af dem nu på Europaturen, du er træt af, hvis du skal gå. Der må være nogle irriterende typer, som kan irritere dig. Ja. Men også, så er der nogen, du godt kan lide at spille med, som det er fandme en sjov. Altså, det er, ja, hver gang, det er rigtigt. Du trækker ham og sagde, fedt, vi skal gå sammen. Ja, altså det som jeg, en af dem, som jeg tit fortæller, det er den der med, at J.D., Tongchan J.D., han har fået sådan et, mor du siger altid mig, han bliver aldrig sur. Tongchan, han er altid så glad. Han går sådan rundt. Der er ingen på turen, der brokker sig så meget som Tongchan. Men han gør det altid med et smil, så hvis man sidder og ser tv, så tænker han, hey, der er ikke noget, der går ham på. Så den bedste historie med ham, det er for et par år siden, vi spiller op på den der PGA National op i Malmø. Og vi er lige startet, det er torsdag morgen. Vi går derud af det, og allerede på hul 1, så siger han, Søren, Så siger jeg, what is it, Tongchan? This course so long. og så siger jeg, ja. Og jeg siger ikke mere på hul 1, så hul 2, så siger han, Søren, this week, you me, no chance. Så siger jeg, why, Tongchan? Course so long. Og så siger han så, og vi kommer over på hul 3, så siger han, Søren, big hitter, this week happy. Og så siger jeg, Tongchan, you made birdie on the first, you made birdie on the second, come on, you're playing well, course is fine. He said, this week, Søren, no. Så vi kommer til hul 8, og jeg har hørt på det her hver eneste hul, og han kalder mig over hele tiden. Jeg tror, han har noget vigtigt at sige. Så på hul 8, så har jeg fået nok. Så siger han igen, Søren, course wet, play very long. Så siger jeg, Tongchan, how did you play here last year? Fordi jeg vidste godt, han har vundet den året før på samme bane. Så siger han, Søren, this year different. Han er virkelig lige så sød, som han er, så har han altid det der. Der er altid en eller anden forklaring på, hvorfor det ikke går ham ret godt. Og han har gjort det godt et over årene, han er god spiller. Men ellers så, jeg er jo selvfølgelig ikke meget for at nævne alt for mange navne. Nu gør jeg så alligevel. Der er selvfølgelig nogle af dem, som jeg ikke bryder mig så meget om at spille med. Og sådan en som Casey, han er en af de værste. Og Casey, han er faktisk... Det er ikke fordi, han ikke er okay som person, men han har sådan et hadforhold til alle Marshalls. Så hver eneste gang, han ser en Marshall, så er det som om, han finder en eller anden grund til, at han lige kan gå over og svine dem til. Og en af de bedste,
det er, at vi spiller Wentworth. Hold 12 på Wentworth, der kan publikum, de kan stå, det er på tirsdag, de kan stå venstre om, der er store BMW-skinle. Ja, det beklager jeg, Bjørn. Ja, de står der. Og de går så hele vejen rundt om tirsdag, man kan stå venstre om, højre om, bagom. Og Paul han er klar til at slå her på par 5-hullet, og der står en Marshall heromme bag ved skiltet selvfølgelig, i behørig afstand, med sit skilt quiet please. Så har han lavet den, det er jo også vanvittigt, jeg er godt klar over det, men han er kommet til at putte fødderne en lille smule ind under skiltet. Så det vil sige, at det yderste af skoen, det går lige ind under. Så Paul han står her, han er så godt som klar, og så lige pludselig så kigger han bare over på Katien, som står herovre, og så siger han, I see feet. Og vi andre, vi kigger rundt. Og så ser vi så Marshallen der. Og det bliver bare et hovedrystende sebat. Altså sådan som om, hvordan har du tænkt, at jeg skal slå med det der? Og derfor så, ham er altså ikke, ham er ikke stor favorit af. Vi har nogle andre sjove en. Sådan en som Anthony Wall, som jeg har været venner med i rigtig lang tid. Han er sådan meget, meget, lige så fantastisk, han er sådan utrolig glad for sig selv. Lidt ligesom Graham McDowell i virkeligheden, hvor der snakken ude på turen er altid det der med, at hvis han var lavet af chokolade, ville han spise sig selv. Der er en eller anden vores sportsfolk, fordi Graham han er fint, og jeg har det godt med ham, men der er bare nogle af de her ting. En klassiker med Anthony Wall, det er jo den der med, at han spiller pro-am nede i Holland, og så står der en Marshall, og Anthony han slår et lille chipslag der, og så Marshall hun siger, Anthony, jeg kunne godt tænke mig et chip ligesom dig, hvor Anthony siger, det er der mange, der godt kunne. Og der er jo ikke noget ondt i det, men det er da pudsigt. En anden en, den er også god, hvor at han kommer op til mig, og ligesom, jeg snakker meget med ham. Og så Anthony går utrolig meget op i, hvad for nogle spillere han bliver sat sammen med om torsdagen. Og vi har det jo på den måde, at vi har en morgenstart, vi har en eftermiddagsstart, og dem, som spiller i midten, det er dem, som der er mest tv på, så det er typisk de højest rangerede spillere. Hvis man ikke lige er i de der tv-bolde, enten om formiddagen eller, så bliver det gjort ved computer, så det vil sige, at man har ingen, man har ikke noget at gøre med, hvordan de bliver sat sammen. Så Anthony i forrige år, han bliver sat sammen med en hollandsk amatør. Og det er sådan noget, der virkelig kan pisse Anthony af. Fordi nu har han også spillet herude i 20 år, og er det den respekt, jeg får efter 20 år, skal spille med en hollandsk amatør. Så han kommer, og så siger han, John, har du set, hvem jeg skal spille med? Så siger han, nej, det har jeg faktisk ikke. Det er ikke lige noget, som jeg sådan går så voldsomt meget op i. Så siger han, jeg skal spille med en hollandsk amatør. 20 år. Så får jeg det. Så siger jeg, ja, okay, fint nok. Så siger han, ja, men altså, jeg kan da godt forstå, hvis de prøver at booste hans profil en lille smule. Ja, det siger jeg. Så indimellem hører man bare nogle ting, hvor at der har man lidt simpelthen at ruske lidt i folk en gang. Men det er jo en af de forfærdelige og vidunderlige ting, det er, at vi lever i en meget lille beskyttet tilværelse ude på turen, som er fantastisk. Vi er snot forkæle, og derfor så ind i vand, så kammer det lidt over på nu. Ja? Ja, jeg vil bare lige sige, Kent, en af de fedeste oplevelser, jeg har haft med dig, det var blandt andet, da du spillede Masters i 2016 der. Så går jeg så tænker, jeg havde så fri på det, så jeg arbejdede derovre i mange år. Så havde jeg fri på et tidspunkt, så ville jeg ud og se dig. Så jeg dig, og vi vinkede lige, og så videre, og så videre, ikke? Og så, så bagefter, så kommer hele følget, Charlotte og børn. Og det fedeste, jeg så der, det var jo så, at Clara, hun blev lidt træt, så Emil, han var helt banemod. Og det blev sådan noget, det er bare så fedt. Og se jer, det samme hold I har. Ja, det har været, vi har haft mange, men det var også virkelig en speciel uge der. Og igen det der, den der augusterstemning, gør, at jeg bliver aldrig,
jeg bliver aldrig for gammel eller til at stå derover og så tænke at det bare er en almindelig dag. Så det er der jeg skal tilbage til, og det er derfor at som jeg har snakket om, nu skal jeg over og træne, som Bjarne siger. Så kan vi snakke lidt mere om leg og så hvordan jeg kommer tilbage til Augusta. Så vil jeg godt lige fortælle en op fra Himmerland, hvor der fulgte jeg dig. Ja. Og når vi går ned ad stien, ned ad et hul, så går du ind til venstre og skal lige lade vand. Da du kommer tilbage, der kommer en dreng på 11 år løbende op imod dig. Ja. Siger, der tissede du også i går. Og så sagde du, alt på sådan en tur er timer dig til dig. Og så spiller vi videre. Det synes jeg var flot. Jeg tror, vi skal sige tak til Søren for det, og så går vi op på rangen og ser de der, hvad for en tanke du har i dag. Ja, lige med det. Super. Men jeg vil ikke give ham en stor hånd.